giver vi bare op? Fordi Tyskland er verdens stærkeste militærmagt. Jeg tænker virkelig meget over sådan, hvis jeg selv levede i en verdenskrig, om jeg ville have gjort en forskel. Jeg ville være med til at gøre noget. Men jeg tror nok selv, jeg var lidt mere i en Axel-retning end en Michael-retning, hvis jeg skulle vælge selv. Jeg ved ikke, hvad jeg ville gøre, hvis virkeligheden kom og bankede på den måde. Du har da æren i behold. Sådan føles det ikke. Gav vide, om man rigtig ved det, før man står i det. I Danmark er vi stadig lige for lov. Altså grundlæggende vil jeg gøre alt, hvad han gør. Jeg gør det for vores allesammens skyld. Man vil gerne kunne sige, at jeg vil blive modstandsmand, og jeg vil gøre alt det her. Og... Man vil jo gerne tro om sig selv, at man også havde turet været modstandskvinde, ikke? Så hvordan kan hun gøre det? Jeg ved, at jeg havde noget med, at jeg synes, jeg skulle melde mig til 67-krigen i Israel. Det var de så ikke interesseret i. Jeg vil jo selvfølgelig gerne være den, der gør det rigtige for de mennesker, der trænger til hjælp. Det skal nok gå, Veronica. Velkommen til Danmark. Skål.